Der findes mange fordomme mod islamister. Et meget sigende citat er, at alle islamister er sataner, der vil med vold og magt gøre verden til et islamistisk enhedssamfund. En anden meget udbredt vestlig fordom er, at der er hustruvold i islam, og kvindeundertrykkelse er også meget udbredt. Her ser man specielt burkaer som et problem. I islam kender vi også ordet jihad, som af Vesten tit bliver misfortolket som hellig krig. Og regeringen, eller der er mange forskellige grupper, der har optøjer med, at de vil have ned med regeringen, blandt andet Hizb ut-Tahrir, hvilket fører videre til de militante islamister. Men de militante islamister, det er kun en meget lille procentdel. Langt de fleste er nemlig moderate islamister. Og moderate islamister mener, at det skal være den enkeltes valg at blive aktiv muslim. Og derfor så henvender de sig til det enkelte menneske. De moderate islamister mener, at det politiske og det juridiske system skal hvile på islamiske principper. Og derfor så vil de jo, altså det vil sige, at de vil have et enhedssamfund, fordi de vil have religionen og lovgivningen til at spille sammen. Ja, så har vi lavet en lille tidslinje over islamismens udbredning. I 1970'erne var der forskellige revolutioner i de islamiske lande, som gjorde, at islamismen blev en dominerende styreform. 11. september 2001, 9/11, beviste, at islamisterne ser den vestlige verden som helhed som fjende, og ikke kun fremtrædende vestlige principper. Og det skabte også en del fordomme fra den vestlige verden imod islamister. Og så den rigtige fortolkning af jihad er indre bestræbelse på at blive en bedre muslim.